Jamen, mine forventninger er jo klart, at drengene får en super fed oplevelse og bliver trænet på et rigtig højt niveau. Og ligesom prøver at se, hvad der skal til for at være med på allerhøjeste niveau. Og det giver jo klart en motivation til at blive ved med at knokle, når man går til træning hver gang, flere gange om ugen. Så jeg håber på et motivationsboost og en forståelse af, hvad det kræver at blive en god håndboldspiller. Jeg er super spændt på at se, hvordan drengene takter i dag, at Claus er her. Hvad forventer de? Også fordi at vi synes, at vores spillere er super dygtige. Og i dag, hvor der er sådan en landstræner, stepper de lige et niveau op og lige viser, hvad de kan. Vi ved jo godt, hvad de kan, og vi håber på, at de gør det til hver træning, hver kamp. Men vi har desværre sådan en tendens til at komme op og ned. Så jeg er super spændt på at se, hvad Claus skal få ud af drengene, og hvor meget de giver den gas i dag. Så må forsvarsspillerne rigtig gerne tænke på, at vi gerne vil have dem ud af. Det vil sige, at fordi de kommer løbende herude, skal vi ikke løbe hele vejen med ud, og så åbne ind over midten. Når vi hellere stoppe lidt før, stå lidt skråt på, og så ikke til husk på, hvis du arbejder ind mod mig nu, og løber på ydersiden, så er fordelen ved at få dem den vej, det er også, at når du løfter armen, så har jeg ret kort vej til skudarmen, mens de går ind over midten på en længere vej. Mens angrebsspillerne vil have hårdt ned på det brede rum først, fordi vi løber efter jer, og så kan I sige ret. Okay? Jeg synes, at det har været en rigtig god træning, og man har fået rigtig meget information omkring, hvad det kræver at blive talent og blive elitespiller og blive god inden for håndbold og sådan noget. Så. Ja, jeg har fået meget info om hvordan det er at være en rigtig god håndboldspiller, og jeg har fået meget mere motivation til at spille håndbold, og jeg vil rigtig gerne spille mere håndbold efter den her træning, synes jeg. Jamen, vi har fået at vide, hvad der egentlig skal til for at komme langt i sin håndbold, og det er selvfølgelig meget relevant og dejligt at vide egentlig, hvad vi skal lægge i det, hvis vi gerne vil det, og hvad vi kan få ud af det og så videre. Det er selvfølgelig ret bra. Ja, træningsmæssigt så vil jeg sige, at der har kommet med nogle input til os og nogle træningsøvelser, som vi helt klart kan tage til os og bruge i vores egne træninger, så vi kan udvikle os. Det er helt sikkert en dejlig ting. Ja, lige præcis. Jeg synes, det er nogle rigtig gode øvelser. Jeg synes, det er lærerigt for alle spillere på banen. Og personligt så er jeg ikke så god til mand-mand, så jeg synes, det er meget fedt, vi træner det. Jeg synes, det er mega fedt, at vi prøver at få en træner, som normalt træner elite-senior, og han derfor kører en træning med os, som normalt vil være beregnet til voksne mennesker, som spiller i de helt høje rækker. Jamen det, jeg har fået ud af dagen, det er, at jeg har lært, hvad det kræver, hvis jeg gerne vil noget med min håndbold, og jeg har hørt lidt om, hvordan jeg skal gøre, når jeg ligesom skal tage mig ekstra sammen til træning. Jeg har lært lidt om, hvordan talentmiljøet er, og hvordan man går fra talent til elite, og hvor lang tid det kræver at blive en god håndboldspiller. Træningen i sig selv, den har været utrolig god. Det er nogle andre øvelser, vi har fået lavet, og man gør også lidt mere ud af det nu, når det er ungdomslandsholdstræneren, der er træner. Så, ja. Jeg synes, at jeg har fået tænkt lidt mere over, hvilke ting jeg kan gøre bedre, og hvilke ting jeg sådan godt kan finde ud af. Så. I dag har vi har fået rigtig meget at vide omkring bare det der med, hvordan man kan udvikle sig til elitespiller, hvad det kræver, hvad man skal gøre, sådan, når det gælder mentaliteten, hvordan man skal træne, sørge for at være forberedt altid, når vi kommer til træningen, og ikke bare følge med, bare også være klar på at vide, hvad man skal, være klar på, hvad man skal, og så lade være med bare at følge med hele tiden, og tage initiativ til at gøre, hvad man gerne vil. Ja. Vi har fået lært i dag, at for at blive elitespiller, så skal man virkelig kunne træne. Så skal man virkelig kunne træne op til det, og man vil gerne, og man gerne vil det. Fordi hvis du ikke vil det, så kan du ikke blive elitespiller. Jeg synes, vi har fået rigtig meget ud af det, fordi vi har blandt andet lært nogle nye øvelser, og det har været en god inspiration.
Jeg synes også, vi har fået meget ud af det. Jeg synes, at det er meget spændende at vide, hvordan de træner os. Ja, jeg synes, jeg har fået mere ud af at træning med Claus Hansen, fordi det er sådan mere aktivitet, mere høj intensitet, vi laver. Det er sådan nogle øvelser, jeg synes, der er bedre end dem, vi plejer at lave. Jeg synes, vi har lært meget om, hvad det kræver sådan, for at kunne blive god, og hvad forskellen er på sådan talent og rent faktisk at kunne spille. Jamen, jeg synes jo, at det er spændende for mig på mange områder at komme rundt i landet. Det er spændende at se den mangfoldighed. Det er meget interessant for mig at se, hvad det er, der foregår ude i hallerne i de lokale klubber. Komme tæt på den her dagligdag, som rummer så mange spændende, gode ting. Og så er det jo altid sjovt at træne nogle spillere, man ikke kender, få formidlet tingene til dem. Og samtidig også virkelig se på nogle nye spillere, motivere dem forhåbentlig, give dem nogle nye input. Det her er jo så meget andet end bare lige A-landsholdsspillere. Kan du sige noget om, den mentale ting? Hvad skal der rent mentalt til hos en rigtig god håndboldspiller? Der er jo ingen tvivl om, at det, hvis man vil prøve at nå toppen, eller man vil få det optimale ud af sit potentiale, så kræver det, at man er meget bevidst om, hvilket valg det er, man træffer. Og det er jo ikke kun valgene på banen, det er også meget valgene uden for banen. Det er stadigvæk tanken om, at det er vigtigt, at man hele tiden arbejder hen imod at kunne blive bedre på alle områder. Ikke kun det inden for de 20x40, men der er bare nogle fravalg, der er nogle prioriteringer, som gør, at man kan få endnu større oplevelser inden for håndboldsporten, og hvis man bare prioriterer en lille smule anderledes. Jamen, det, der er vigtigt ved sådan en som Claus kommer i dag, det er jo, som drengene også har været inde på, at det skaber en masse motivation. Altså, de indser lige pludselig, hvad der skal til for at blive god, og de får lige pludselig en masse nye input, som de kan arbejde med til træning. Så det er jo klart, det betyder rigtig meget for det næste forløb, at de kommer igennem, at de nu har fået den her mega fede oplevelse sammen. Ja, super fedt, kan man sige, at se så mange til træning endelig. At der er en god, kan man sige, gejst, og folk kæmper, altså som Claus sagde op til flere gange, at nogle gange så var, kan man sige, tempoet lidt for højt, fordi folk bare går ind og yder det bedste, de kan, ikke? Så super initiativ og dejligt at se så mange til træning.